Skål. Ja, skål. Hold nu. Ja, nu er den. Så kan du bare... Ja. Ja. Skål. Hold.
Ja, men... det er lidt godt. Ja, det er rigeligt. Man lukker altid slet igen. Verden gik af lave, havde enhver lidt større by med respekt for sig selv sit eget bryggeri. Sådan er det ikke mere. Og hvor sørgeligt det end er, så forsvinder endnu et bryggeri i morgen. Efter 134 år mister Horsens sit bryghus, og endnu et industrikompleks kommer til at stå tomt. Millioner af øl er blevet brygget i Horsens gennem næsten 135 år. Men nu er det slut. Den 1. oktober vil der være stille her i Tappehallen. Bryggeriet lukkes, 62 mister deres arbejde, og en industriepoke i byen er forbi. Et stykke kulturhistorie er det jo. Vi må se i øjnene skal lukke, og det gør ondt. Det gør det både af hensyn til kulturen i sig selv, men selvfølgelig specielt de mennesker, der arbejder i den virksomhed her. Om kort tid der står maskinerne stille. Hvad tænker man, når man står deroppe i dag? Så er man selvfølgelig meget ked af. Og det har været en skigod arbejdsplads i år. Og det er vi alle sammen lidt så målet af. Hvad tænkte I den dag, da I fik beskeden? Det var faktisk en lettelse. Og vi har lige gået en vis utryghed med, hvornår det ikke lov. Når man ser et maskineri nedsliges på den måde, uden at man reinvesterer, så ved man jo godt, hvor det bærer hen af. Bryggeriet i Horsens blev første gang dødsdømt for 20 år siden, men blev reddet i sidste øjeblik.
De sidste 15 år har de lavet øl til eksport. Men nu er maskineriet slidt ned, og en ny topmoderne kolonne kan ikke klemmes ind i de gamle bygninger. De fleste af bygningerne stammer fra før århundredeskiftet, og dengang lå bryggeriet faktisk ude på landet. I de sidste 100 år er Horsens så vokset rundt om bryghuset, så enhver form for udvidelse er umulig. Så derfor måtte vi træffe den tunge beslutning, som det var. Og der har ikke været plads til en nicheproduktion. Nicher er godt, og bryggeriet har levet af nicher i mange år. Men nicherne skal altså have en vis størrelse trods alt. Det var en ung københavnsk brygger, August Guillaume Beethoven Våge Petersen, som startede produktionen af lyst bayersk øl i 1859. Senere blev sortimentet udvidet med mørk lagerøl og bokbier. Men efter kun 9 år måtte Våge Petersen se sit værk i ruiner, og Horsens købmanden Frederik Federspiel købte bryghuset for 25.000 rigsdaler på en auktion. Senere blev bryggeriet overtaget af den jødiske familien Levi, og det var i den periode, at bryggeriet voksede så stort. Det er også i den periode, at bomærket med et L og hesten opstår. Det bomærke gav anledning til kælenavnet Hesteøl. Allerede i 1898 blev bryggeriet sluttet sammen med Ceres i Aarhus, i øvrigt sammen med bryggerier i Vejle og Fredericia. Men i de første år var der kun tale om samarbejde, så det var stadig Horsens øl, der blev hældt på flaskerne. Det var for eksempel øl som den her, som en ølsamler i Horsens ejer. Den er i hvert fald fra før 32, fordi det er med korkprop, og halsen er ikke beregnet til kapsel. Selve tråden, det har været om proppen, den er altså væk. Helt frem til 1955 stod der Horsens på etiketterne. Derefter blev det Ceres på det hele. Ja, desværre. De er jo ikke stedbestemt. Man kan ikke sådan lige umiddelbart se, hvor øllen er lavet. Om den er lavet her, eller den er lavet i Aarhus. Og med overgangen til eksportproduktion faldt med loyaliteten over for byens øl meget. Andre mærker er trængt frem i bybilledet, og man får ikke automatisk en top. Det er en Tuborg. Hvorfor ingen Ceres? Ja, vi sælger ingen af dem. Er det ikke byens øl? Jo, men vi har aldrig fået sælgt dem her i byen. Den loyalitet over for byens øl, den har vi nok manglet lidt af her i Horsens. Indtil for en 5-10 år siden, synes jeg nok, at man har været utrolig loyal omkring arbejdspladsen. Jeg vil nok sige, at på det sidste ligesom, at det der med mærkeloyalitet, den synes jeg den er nok gået fløjten. Man kan ikke sige, at man i bybilledet kan se, at der er et lokalt bryggeri her på stedet. Jeg vil nok sige, at i de små samfund er opbakningen omkring de lokale virksomheder måske ikke så stor, som man kunne ønske sig. Det er jo en udvikling, som man ser i mange andre lande, hvor antallet af bryggerier er reduceret meget kraftigt. Og ja, vi kan også imødese, at i Tyskland vil det nok også ske, hvor der i dag er over 1000 bryggerier, vil de blive kraftigt reduceret de kommende år. I Horsens har de heller ikke mærket den danske priskrig med discountøl. Her laves blandt andet Dortmunder til eksport, og den går strygende. På en måde kan man faktisk sige, at bryggeriet i Horsens er kvalt i eksportsuccesen. Altså ikke sige, at vi føler os klagt, altså, men hvis vi kan rige virksomheder og andre kollegaer med, og de kan sige det, så tror jeg nok, at vi kan acceptere, at vi skal være på den måde. Så kan det hjælpe os. Og på et stormøde i november krævede medarbejderne at få sat en dato på lukningen. Man lever på lidt lån 10, og det er ikke særlig tilfredsstillende. Så det kan sgu godt være, at det er lidt barsk at sige, men det kom næsten som en lettelse, at da man endelig fik sat datoen på. Det er i hvert fald en fornemmelse, jeg har. Folk har taget det utrolig flot, at man siger, nå ja, det var så det, og så må vi så prøve at se, hvor det så bliver hen af. Trods det lange varsel, som er helt usædvanligt i dansk erhvervsliv, har produktionen ikke været påvirket. Eller har udført deres arbejde til punkt og prikke, og der også kommer nogle bajer ud i den anden ende. Det foregår selvfølgelig lidt med lidt sjov og lidt galgenhumor, og hvad her det. Man får jo også et par pilsner og kaffe og sodavand
til dem, der har lyst til det. Men folk har taget det med usandsynligt godt humør. Har det ikke været hårdt at gå her dag ud af dag ind med den besked? Jo, det har det jo nok, men jeg synes, vi har hjulpet hinanden på stedet her i huset. Hjulpet hinanden med at komme over det. Så jeg ved ikke rigtigt, altså vi har i hvert fald ikke oplevet de helt store nedture undervejs. Til daglig er der ikke ret mange opmuntringer, mens den sidste nedtælling er i gang. Men Sears har holdt en økonomisk gulerod op for de medarbejdere, der bliver til den aller sidste dag. Guleroden er typisk på 60.000 kroner i fratrædelsesgodtgørelse. Men ellers er sammenhold og godt kammeratskab nøgleord på bryggeriet, som altid har haft ord for at være en god arbejdsplads. Det har nok noget at gøre med, at produktionen er bygget op sådan, at mennesker kan gå og passe sig selv, når de ved, hvad de skal foretage sig, og der er principielt ikke nogen, der går og kigger hinanden over skuldrene. Det gør, at man føler selvfølgelig, at det arbejde, man går og laver, er værdsat, og det tror jeg på er utrolig vigtigt. Men noget af den der fællesskabsfølelse, går den ikke fløjten, når man laver store enheder? Der går noget tabt hver gang, jo, det er klart, det gør der. Men vi må bare tilrette os virkeligheden, som den er i dag. Et godt arbejdsklima plus en god løn har uden tvivl været medvirkende til, at de 62 ansatte i gennemsnit har en anciennitet på 18 år. Men det betyder også, at de fleste ikke er helt unge længere, så de kan få svært ved at finde sig et nyt arbejde. Det er klart, det er sort udsigt. Det er en stor kø, man skal om bag i for at få arbejde. Der er ikke nogen bitterhed. Det kan man nok ikke sige, det ikke er. Det vil være ukorrekt. Folk er selvfølgelig bitter over, at man lukker set med årsøjne en af landets bedste arbejdspladser. Så det vil være... Man vil lyve, hvis man siger, at der ikke var folk, der er bitter. Det er der helt klart. Hvad der skal ske med bygningerne efter 1. oktober er ikke afgjort. Der tales blandt andet om at lave ældreboliger. Men lukningen vil uden tvivl komme til at kunne mærkes, for bryggeriet er ikke den første store gamle virksomhed, der lukker. Horsens er jo hårdt ramt i forvejen. Vi behøver ikke at få de særlig mange af de her store mastodonter stående ledige. Det er sgu ligesom, vi ikke rigtig kan bære ret mange flere af. Foruden bryggeriet findes også et malteri i byen, og det bliver i Horsens efter 1. oktober.
bemærkninger. Vi fik den 18. november at vide, som vi måske havde en fornemmelse af, at bryggeriet stod sådan med en sort sky over himlen, og tordenskrællet kom denne dag, hvor det blev bekendtgjort, at bryggeriet skulle lukke per dags dato, det vil sige indeværende dato. Det var lidt også for et chok, i det vi har været velvidende om, at der tidligere også har ligget skyer på himlen, men at tordenskrællet måske kunne udsættes. Dette har ikke været muligt, og vi har fået et udvalg, dengang et udvalg nedsat, som skulle være medvirkende til afvikling på en særdeles pæn manér, så man nobelt kunne gå ud af afviklingsfasen. Og dette er blevet etableret, og jeg vil sige, at det har også været fuldbyrdet, jeg tror til alles tilfredshed, hvor vi har gennemgået kurser, de der har ønsket det, og har fået en ballast af den vej. Det er meget svært, når man får sådan en meddelelse, at kunne tykke den igennem, når man rigtig tænker over, hvad den egentlig indebærer. Der har i aftrædelsesfasen været muligheder for, at eventuelle via uddannelse kan finde andre jobs. Dette har i desværre kun få tilfælde fundet sted, og de, der har fundet jobs uden for bryggerigruppens sfære, ønsker jeg rigtig hjertelig tillykke med disse. Desforuden er der sket enkelte overførelser henholdsvis til maleri, 2 personer, til Sears Aarhus, 3 personer. Andre har som nævnt fundet virke
andet sted. Så er der nogen, der er naturlig måde, måske ikke helt frivilligt, lidt tidligere skal gå på efterløn, overskredet i 60 år, hvor man har en mulighed for at kunne opnå en bedre økonomisk baggrund end at stå ledig på arbejdsmarkedet. Det er i vores forsamling her alligevel et fortal. Vi står ret mange, der ikke har jobs fremover, men med den ballast, man har fået via ansættelse gennem mange år på bryggeriet, som også via presse og medarbejders side er blevet nævnt, har været en god arbejdsplads, og at man derfra også har en god anbefaling udadtil, håber jeg, at det vil være muligt for os at finde et tilfredsstillende virke fremover. Desværre ligger vi i et område, hvor beskæftigelsen er noget præget af arbejdsløshed, men ved at være ihærdige, og det er noget op til jer selv selvfølgelig, så er det med at drøne på med at søge jobs, således at I kan danne jer den fremtid, I nu ønsker jer. Men den ballast, I har i jer, er uundværligt på enhver som helst arbejdsplads, og jeg håber, at det vil give jer rette styrke til at finde inden for ret kort tid et tilfredsstillende virke. Meget interessant er at se, at efter den meddelelse 18. november og indtil nu, så er der udvist fra jeres side en arbejdsvilje, som man normalt ikke ser i andre virksomheder. I har fuldført jeres virke uden egentlig at tage hensyn til eneste følelser, hvor man godt kunne tænke sig at sige, at nu bliver jeg arbejdsløs, men har sagt, at vi har vort virke, og det har man til virksomhedens fulde tilfredsstillelse kunne opfylde. Virkelig, virkelig nødvendigt. Det er noget, vi kan tage os selv af notam, således at vi som noble mennesker, voksne mennesker, kan forlade virksomheden, der efter 134 år desværre må lukke. Det er en dybt bedrøvelig situation, vi står i nu, men til jeres ros kan nævnes, at I har jorden omkring hovedet, hvor I har gennemført et arbejde, der kan være alle værdige. Vi har kørt igennem, det er lidt af en gentagelse, men det skal præciseres, kørt en permanent drift lige til finalen, og det skal I have tusind tak for. Samtidig vil jeg gerne benytte lejligheden til, da vi er samlet her, at sige hjertelig tak for et dejligt samarbejde, jeg har haft, og det ikke at lyve, fornøjelsen at være her i godt og vel 7 år som kaptajn på skuden, og vi har ikke haft de store skærmyster. Vi har haft en mulighed for at kunne snakke til hinanden, og jeg tror også, at den gensidighed mellem ledelse, arbejdsgiver og arbejdstager har været medvirkende til, at vi har kunnet køre fint igennem. Jeg vil gerne have lov at sige jer hjertelig tak for det samarbejde, vi har haft, det virke, vi har ydet virksomheden her, og sige jer alt råd fremover. Både råd til de, vi får en omvæltning alle sammen, hvor vi kører ind i en ny sfære, der
Ja. Også fremmed, og vi har greb på tingene. Så hjertelig tak. Hen og fremover til jer. Tak. Ikke fordi jeg har forberedt nogen afsnitstale, men blev lige opfordret til på driftsfunktionærernes vegne og sige tusind tak for den måde, I har været med til at takle vores problemer på her. Jeg er glad for, at vi kan sige, at vi er stolte på en sorgens dag, stolte over, at det lykkedes for os på værdig vis at komme her til denne skæringsdag. Jeg synes, det er dejligt, at vi kan gå frem og så stadigvæk kan ramme ryg. Det mener jeg godt, vi kan. Jeg synes, det er jeres fortjeneste, at det er lykkedes. Jeg vil ikke komme nærmere ind på nogle ting. Men Larsen har sagt det, der skal siges. Jeg vil bare gerne, at vi på den her facon lige med en skål kan sige tusind tak for den tid, vi har haft sammen. Og rigtig held og lykke med jeres virke fremover. Skål! Skål!